Stop call, that should be clear. Fort Pillow, Roger. Leave. Roger, that's our rescue. Oh. Runs on. Roger, we're suppressing right now with 25 millimeters. I will need to pull off the position and we are at danger close. Okay, can I back on to that hole at your time? And I push it myself. I'm sorry. How'd it go? Go. Coming out, just part of it. Yeah, it's right there. I left it in the tunnel. Prøv lige at kigge over på hjørnet. Kig lige på hjørnet her, fordi der kommer gas også. Ja, du ved jo så. Jeg kommer. Hold da, du skal også smidt over. Bagved, skud. Sikring! Ej, Jørgen, Jørgen der også, Jørgen. Sikring på Jørgen herovre. Ja. Sikring på Jørgen herovre. Er ramt! Vi skal have en røvfuld ammo til, til Bjarke. Vi skal have en masse ammo til, til Bjarke i de der 30 skud snacks. Du skal se. Pas, vi er lige lidt presset, men lige filet efter. Ja, lige fremme, lige fremme, lige fremme. Ja, lige på hjørnet derovre. To stykker, en i vinduet også. Og en på hjørnet. Mac til DMR. Mac til DMR. Ja, den er ikke.
op nu. Jeg tror lige, vi holder position her, indtil vi lige sådan. Eller ved du hvad? Nej, ved du hvad? Skal vi gøre det? Prøv at se. Den er. Stop det. Ja, kom. Hey. Har du sikker ind dernede? Og så fremad, fremad, fremad. Ah, han ned. Ramt. Herude nu har jeg sidste, så brug sidste lige nu. Ja, vi en strikklun. Ja. Kom her, ind igennem der. Ja, nej, nej, nej. Jeg har lige kastet ind op. Kom nu ind, kom nu ind, kom nu ind. Og cirka tre mænd over på hjørnet, der tilhavn sig over. Jeg har et problem med ham.
Lige frem, lige frem! Jeg tager, jeg tager, jeg tager! Lige frem til landet! Frem! Hushjernet, hushjernet! Tango her, Nygaard. Vi er i bygning 6 ved Vestergade. Der har vi huset der. Rødt hus. Skifter. Du går klar og tydelig igennem. Se mig only! Men ikke mig! Lå lige over vejen, højre side! Arne! Med lyd og røg. Ja. Anders. Han vil rykke fremad i skolen. Kom så! Ja, kom! Jeg har ikke med det. Ind i gyden! Ah, han er nede! Go! Jeg tror, det er... Jeg tror, det er...
Can you come back in? Yeah. I'm just on the ground. Yeah. Op til øst, de tager kløft, og så fuld træk. Tryk på. Vi rykker! Max, Max, Max! Jeg er bag dig. Jeg er foran her. Okay, Roger. I'm going to go forward and say, don't really push out of their side.